Alle de der toptrimmede gutter oppe i centret der, de havde sgu ikke hår på benene og sådan, ikke? Så læser jeg nogle bøger af den eneste måde, man kan se, om man er motionist på ude på Jannevejen, det er den med hår på benene. Det vil jeg ikke ligne, så jeg barberede benene. Det er ikke længere et kig for mig at løbe en maraton. Det føler jeg kan gøre anytime. Ironman er det ultimative for mig, fordi efter scene skulle det være det hårdeste. Der er jo dage, hvor det bare pisker ned. Der kommer fandme en god film i fjernsyn. Der er varmt inde i lejligheden. Så skulle man ikke blive hjemme i dag. Og der er det, at man må følge skemaet og komme ud og træne. Og der er en masse motivationstricks. Jeg bruger meget, når jeg er i sådan en humør, hvor jeg siger, okay, jeg skal over og træne, og jeg gider ikke. Jeg bruger meget musik. Sætter noget god musik på anlægget. Jeg indstiller mit hoved og min krop på, at nu skal jeg træne. Det kan godt trække en halv time til en time, inden jeg kommer til den fase, hvor jeg begynder at tage tøjet på. Men så er jeg også og siger til ham, hold kæft, hvor er du sej, Dennis. For godt 10 år siden, der levede jeg et meget, meget barsk liv, hvor jeg var mildest talt helt nede og skrave, mentalt og psykisk, og overlevede dag for dag. Så når man ikke har andet her i livet, intet andet, så har man sin krop og sin sjæl. Og den kan man passe på, og den kan man gøre noget ved. Og der kan man starte, og så kommer alt det andet igen, stille og roligt. Det der, hvor man er ude i ukendt område, og hvor hele kroppen skriger af smerte, der føler jeg virkelig, at jeg lever. Selvom det hele er helvede til, og man ønskede det stoppet hvert minut, så ønsker man også, det fortsætter. Selve Ironman-konkurrencen, eller et maraton, eller et ultraløb på dagen, er nok ikke ligefrem sundt. Men processen og det at træne sig op til den, og måden man er nødt til at leve for at kunne præstere sådan en dag, det vil jeg mene er sundt. Og det giver mig en ro og et overskud og en balance i min dagligdag. Og det tror jeg har meget at sige, at man så har den ventil, hvor man lige kan slippe kontrollen i gåseøjne og være derude, hvor man siger, okay, hvad sker der ved det næste skridt? Og hvad sker der ved det næste skridt?